Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg gerne gennemgå opgaven, hvor vi skal med en tennisbold på 60 gram, der falder ud af et vindue i en højde, i en 13 meters højde. Så jeg starter med opgave 1, altså A'eren, hvor vi skal indtegne de relevante kræfter, der påvirker tennisbolden. Så hvis vi bare lige starter med at tegne, lad os sige, den falder ud af et hus. Så kan vi lige tegne det op her. Og vi har tennisbolden, der måske bliver smidt ud af vinduet her, eller ikke smidt, men droppet. Så kan vi jo egentlig sige, at ja, det bliver påvirket af tyngdekraften, så vi tegner fra midtpunkt af vores tennisbold og ret ind mod centrum af jorden. Så kan vi tegne vores FT, som svarer til tyngdekraften. Og vi kan jo egentlig også sige, at der er en eventuel, kan man sige, luftmodstand, men fordi vores legeme det er så lille, så tager vi egentlig ikke højde for det her. Men det vil jo egentlig skabe noget opdrift, som egentlig går modsat, kan vi sige. Men det er jo egentlig primært kun, eller der sker egentlig primært kun opdrift, hvis et legeme er i en væske og har en lavere densitet end selve væsken. Men ja, okay, så lad os gå videre til opgave 2. Så spørger den efter, at vi skal beregne tyngdekraftens arbejde ved faldet af vores tennisbold. Og der vil jeg egentlig bruge den formel for tyngdekraften. Så vi bruger formlen, der hedder Ft er lige med m gange g, altså massen af vores legeme gange tyngdekraften. Tyngdeacceleration. Så vi kan gå ned, og så kan vi indsætte vores informationer, og jeg indsætter legemets masse i kilo, så vores 60 gram, det bliver til 0,06 kilo. Og det skal vi jo gange med vores 9,82 newtons per kilogram. Det har jeg så beregnet til 0,589 newtons. Og det er jo egentlig fordi vores kilogram, de går ud med hinanden. Yes. Så kan vi gå videre til opgave 3. Her spørger den så efter, angiv ændringen i den potentielle energi ved tennisbolden. Og her vil jeg gerne benytte formlen for potentiel energi. EP er lige med massen gange G, som er vores samme heroppe, gange H, som er vores højde. Så hvis vi indsætter det igen, eller vores informationer, så kan vi sige massen igen i kilo, 0,06 kilo, gange vores 9,82 newtons per kilogram, gange vores H, som er højden, altså vores 13 meter. Det har jeg så beregnet til 7,65 joules, fordi den potentielle energi enhed, den er i joules. Okay, så kan vi gå videre ned til det sidste spørgsmål, som siger, hvilken hastighed rammer tennisbolden jorden med? Og der har jeg taget udgangspunkt i den her. Vi kan lige tage den papir her. Altså at EP og EK, de er lige hinanden. Og vi kan egentlig sige, hvis vi så tager formlen for dem, så er det jo M gange G gange H. Det er lige med en halv gange M gange V i anden. Og vi kan jo se her, at vores M, de går ud med hinanden. Og så kan vi jo egentlig forkorte ned, så vi får V i anden på vores venstre side, og 2 gange G gange H på vores anden side. Og så for at fjerne vores potens, så kan vi jo tage kvadratroden af begge sider, så vi siger V gange kvadratroden er 2 gange G gange H. Og hvis vi så prøver at indsætte vores informationer, så bliver det til V er lige med kvadratroden af 2 gange 9,82 newtons per kilogram gange vores 13 meter. Og det giver jo så 15
meter per sekund. Så altså næsten 16. Og for at, kan vi sige, perspektivere til vores bilag, som jo faktisk er en meteor, der også, kan man sige, går ned over jorden, så kan vi jo egentlig bare sige, at det faktisk er vores tennisbold, der ligesom rører nedad. Det bliver påvirket af tyngdekraften, ligesom vores tennisbold. Og det bliver også påvirket af noget, kan vi sige, opdrift. Altså fordi vores legeme her er så stort, så er opdriften også ekstremt større. Det er egentlig også derfor, at en meteor, kan man sige, at der går ild i meteor, fordi at luftresistensen, altså friktionen imellem luftmolekylerne og selve vores legeme, altså det her meteor, det er så stort, at der bliver skabt varme, og altså den her ild, der opstår. Så ja, det var egentlig det. Tak for det.